Velkommen til den her episode af Messy Mind Show. Det her, det er podcasten, der besvarer spørgsmålet: hvordan skaber vi et liv, som vi elsker at vågne op til hver dag? For det er muligt, uanset hvordan dit liv ser ud lige nu. Jeg hedder Nina Tingberg, jeg er storyteller og podcaster, og er der noget, jeg har lært, så er det, at alting kan ændre sig i en enkelt sætning. Og det kan det også for dig. Så lyt med her og få hjælp til at sætte ild under dine drømme. Jeg er oprigtig glad for, at du er her. Hvis du er ny lytter af Messy Mind Show, så er den her episode for dig. Den giver dig en forståelse af, hvad Messy Mind Show er, og hvad den vil dig, og hvad den kan gøre for dig. Hvis du er fast lytter af Messy Mind Show, så skal du også lytte med her. Fordi, som du måske ved, så har Messy Mind Show gennemgået en transformation. Vi er ude i en Messy Mind Show 2.0. Det synes jeg var på sin plads efter 5 år med den her podcast. 5 år! Det er jo for sindssygt. Altså, først og fremmest kæmpe tak for at have lyttet med uge ud, uge ind i 5 år. Jeg er på røven over det. Ganske enkelt. Som nogle af jer måske ved, så skete der noget skrækkeligt for mig og min familie her i foråret 2024, der også gjorde, at jeg fik kigget meget indad. Jeg fik simpelthen luet ud i alt i mit liv. Alt det, der ikke nærede mig, alt det, der fyldte og egentlig bare voksede op som ukrudt, det er røget. Det betød også, at jeg kiggede på den her podcast og tænkte, okay, hvad skal der ske? Og det første, jeg kunne mærke, det var, den her podcast, det er mit hjertebarn. Det er her, jeg lever, det er her, jeg lyser op, det er her, jeg får ild i øjnene. Alt omkring Messy Mind Show er det, der lige nu giver mening i mit liv. Udover mine børn og min kæreste, selvfølgelig. Men jeg kiggede også på konceptet og tænkte, jeg synes, der skal ske noget andet. Jeg vil gerne gøre konceptet strammere. Jeg vil gerne gøre det mere tilregneligt for dig, der lytter med. Hvad kan du forvente? Og det var den her oplevelse, som min familie og jeg havde i foråret. Det var den virkelig med til at sætte fod under. Ganske kort det, der skete. Min kæreste fik konstateret æggestokkræft lige omkring påske. Hun er rask nu, skal gå i kontrolforløb. På den måde er der sådan set fuldstændig ro på, men det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at det har været en gigantisk omvæltning for os i vores lille familie, og det har virkelig fået os til at reflektere meget over, hvad fanden er det, livet går ud på, og hvad er det, vi gerne vil have, det skal gå ud på. Og hvis du vil høre mere om hele den historie, så kan du gå tilbage til den episode, der hedder En æra er slut. Men for nu, der skal det hele bare være freaking party, fordi jeg er så spændt på den her rejse, vi sammen skal ud på nu. Og jeg er simpelthen så glad for, at du er med mig. Hvis du bliver hængende til sidst i den her episode, så kommer jeg til at afsløre en nyhed, som du kan have en kæmpe stor indflydelse på. Det er også en nyhed, som hvis det får succes, så kan det gå hen og blive meget stort. Og det er også derfor, du meget gerne må blive hængende og høre, hvordan du kan være med til at spille en rolle i lige præcis den del. Men for nu, ny lytter, fast lytter, så dejligt du er her. Velkommen til Messy Mind Show. Da jeg startede Messy Mind Show for 5 år siden, der ledte jeg efter manualen til livet. Jeg havde ingen retning, jeg havde ingen plan. Men det eneste, jeg bare kunne mærke, var, at jeg magtede ikke at leve det her liv, som samfundet havde solgt mig. Det her liv, du ved, hvor få en uddannelse, få et 8-16 job, knokle i hverdagene, lev i weekenderne. Hvis ikke du er ved at drukne i vasketøj og alt muligt andet, du også skal klare i de der weekender. Men samtidig så jeg alle andre omkring mig var okay med den her måde at leve på. Det var som om de havde lært sig selv at nøjes med en hverdag, der smagte lidt af Earl Grey og havde farven som leverpostej. Sætninger som, det er fint nok, eller det er jo bare sådan, det er. Dem er jeg sikker på, du har hørt rigtig mange af dine venner og din familie sige højt mange gange. Altså, det er fint nok, men det er jo bare sådan, det er. Jeg ved ikke med dig, men alt inde i mig skreg. Men sådan behøver det jo ikke at være. Og selvom jeg var omgivet af fantastiske mennesker, og det er jeg stadigvæk, så følte jeg mig helt vildt alene om at ville noget andet. Ikke nødvendigvis noget mere, for hvad er mere? Det kan jeg jo ikke definere for dig. Men for mig vil jeg i hvert fald skabe et liv, hvor hverdagene som minimum var lige så fede som weekenderne. Men hvordan gør man det? Hvordan kunne jeg finde den her manual til livet,
der kunne vise mig trin for trin, hvordan min popcornhjerne, min nysgerrighed, min kreativitet og mine mange tanker kunne forvandles til et liv, som jeg elsker at vågne op til hver dag. Hvordan var det overhovedet muligt? Jeg havde ikke nogen, som jeg umiddelbart kunne spejle mig i. Jeg kendte ikke nogen, der kunne guide mig i en retning, og mest af alt egentlig fordi, at de fleste, jeg snakkede med, ikke helt kunne forstå mit behov eller min længsel. Og det har også gjort, at jeg i store dele af mit liv, lange perioder, har følt mig misforstået. Manualen fandtes ikke, det måtte jeg jo bare konkludere. Så i 2019, der skabte jeg selv manualen i form af den her podcast, hvor jeg sætter mig ned med nogle af Danmarks mest beundringsværdige mennesker, der inden for hver deres felt giver dig manualen og besvarer spørgsmålet: hvordan skaber vi et liv, som vi elsker at vågne op til hver dag? Indtil videre, der har vi haft besøg af astronaut Andreas Mogensen, forfatter Leonora Christina Skov, tv-vært Lene Beyer, skuespiller Peter Mygind, filminstruktør Anna Emma Havdal, skuespiller Lars Højby, forfatter og musiker Christian Leth, fotograf Jakob Holt, musiker og producer Lydmor og mange flere. Og selvom podcasten i talende stund fejrer 5 års fødselsdag lige om lidt, så er det her kun begyndelsen. Fælles for podcastens gæster er både dem, der har været her, men også dem, der kommer i de fremtidige sæsoner. Fælles for dem er, at de har vendt samfundets forventninger ryggen for at gå deres egen vej mod deres drømme. Og i et rum af tillid og åbenhed og hudløs ærlighed, der deler vi så historier og erfaringer, der giver dig der lytter med, konkrete råd og strategier og inspiration og klarhed, så du hurtigere og meget sjovere kommer tættere på det liv, du elsker at vågne op til hver dag, a.k.a. dit best life. Og er der noget podcasten har lært mig, så er det, at alting kan ændre sig i en enkelt sætning. Det er ligesom også temaet i den her podcast, at alting kan ændre sig i en enkelt sætning. Og jeg blev første gang bevidst om det, da jeg skulle finde navnet til podcasten. Hele mit liv, der havde jeg følt mig rodløs og rastløs og forvirret. Og jeg havde shoppet mellem tonsvis af jobs. Alt fra vikar i en børnehave til sådan noget callcenter, halløj, og hvad fanden har jeg ikke lavet? Handicapmedhjælpere, kundeservice-medarbejdere, alle mulige forskellige ting. Samtidig så sad jeg også på et bjerg af ufærdige projekter, og allerede da jeg blev student fra Slagelse Gymnasium i 2006, der lovede jeg mig selv, at jeg aldrig mere skulle gå i skole. Og det var egentlig ikke fordi, jeg ikke vidste, hvad jeg ville, men det var fordi, jeg ville det hele. Jeg ville læse antropologi, filosofi, idræt, journalistik, medievidenskab. Jeg ville gå på filmskole. Jeg havde så mange interesser, usammenhængende interesser. Og derfor så havde jeg meget svært ved at lægge mig fast på én ting, fordi så følte jeg, at jeg afmonterede andre vigtige dele af mig. Så hvordan kunne jeg dedikere mit liv til én ting? Det var jo en umulig opgave. Og derfor så har jeg lavet mange ting i øst og vest, og det er ikke altid blevet taget så godt imod af omverdenen. Der er mange, der ikke har kunne forstå, hvad jeg har haft gang i, netop fordi det har været, eller rettere ikke været, en snorlige plan. Og det fik mig til at føle mig super meget forkert, fordi alle andre var færdige med deres uddannelser, havde et godt og fast job, de havde styr på deres pension. Men i 2019, da jeg lavede research til den her podcast, der ændrede alt sig. Fordi jeg faldt over en artikel skrevet af en psykolog og en forsker i kreativitet, der hedder Scott Barry Kaufman. Og den her artikel viser sig at blive vendepunktet i mit liv. Til slut i den her artikel, der konkluderede Kaufman: Creativity is messy. Creative people have messy minds. Og da jeg læste den her sætning, der mærkede jeg en varm bølge skylle ind over min krop, og bare sådan give mig en kæmpe krammer. Og på et splitsekund så ændrede den her sætning altså min opfattelse af mig selv. Fordi her har jeg gået og følt mig rodløs og rastløs og forvirret. Men den her ene sætning, Creativity is messy, creative people have messy minds, fortalte mig, at det var jo slet ikke det, jeg var. Til gengæld så var jeg eksperimenterende, udforskende, nysgerrig og pisse kreativ. Og det her mindshift, det ændrede hele min måde at gå ud i livet på. Og derfor så skulle den her podcast selvfølgelig også hedde Messy Mind Show. Det viser også sidenhen, at jeg langt fra var alene om at have været i den her opfattelse af at være sådan en
der er gået nærmest mod strømmen, og ikke gjort, hvad alle andre synes og bør, men skulle. Vi er mange. Vi er rigtig mange, der har det som os. Og hvad den her podcast også har belyst er, hvordan både dig, lytter, og mig, vi har oplevet, hvordan en enkelt sætning kan ændre hele vores måde at se verden på, hele vores måde at se os selv på, vores omgivelser på, vores forældre på, vores kæreste på, vores jobsituation på, vores liv på. En enkelt sætning kan sætte ild under dine længsler og drømme på en måde, som gør dig ustoppelig. Jeg har oplevet, at det var en enkelt sætning, der gjorde mig røgfri. Det var en enkelt sætning, der gav mig mod til at springe ud som homo. Det var en enkelt sætning, der gav mig mod til at springe ud som selvstændig. Det var en enkelt sætning, der gav mig håb efter min kærestes kræftforløb. Og en enkelt sætning, der fik mig til at starte den her podcast. Og jeg er sikker på, at du kender det selv. Det kan være en strofe i din yndlingssang, en replik i en film, eller hvem ved, en hårrejsende sætning i en podcast, der kan ændre din verden fuldstændig og vende alt på hovedet og give dig den energi, det mod, den motivation, du har brug for at tage det skridt mod det, du lige nu kan mærke, du har vildt meget lyst til, men som du bliver ved med at skubbe til side, fordi der er ikke tid, der er ikke plads, der er jo også ungerne, der skal køres til fodbold, og lektielæsning, og aftensmaden, og fødselsdagen i næste weekend, og mødet i banken på torsdag, og bilen, der skal til reparation, og alt det andet, vi kan gå og fortælle os selv, er vigtigere end den sult, den længsel, vi kan mærke inde i vores krop. Det er også derfor, jeg har lavet e-bogen, der hedder 100 citater fra Messy Minds, der giver dig 100 muligheder for at ændre dit liv i dag. Det har jeg gjort dels for at give dig inspiration til at skabe et liv, du elsker at vågne op til hver dag. Men mest af alt, så har jeg lavet den for at få dig til at tage handling og sætte den ene fod foran den anden. Jeg hørte engang en basketballspiller sige, at der er kun én forskel på mennesker med og uden succes. Og den forskel ligger i, at mennesker med succes er villige til at gøre det, andre ikke gider. Det er det hele. Det er forskellen. Er det ikke vildt egentlig, når man tænker over det? Den eneste forskel er, at dem med succes gør det, som andre ikke gider. Wow. Det er ikke nok at drømme om et liv, vi elsker at vågne op til hver dag. Vi skal også være villige til at skabe det. Det er faktisk den største pointe. Det er ikke nok at ville det. Vi skal også være villige til at skabe det. Og det er skaberdelen, vi slår på trommen for her i Messy Mind Show. Samtidig så er podcasten også et kongeeksempel på, at du ikke er alene. Vi er mange som dig. Og i sidste ende, så følger vi bare hinanden hjem. Og det er altså bare sjovere at gøre det sammen. Særligt når rejsen nogle gange kan føles som en ørkenvandring. Kender du det, at man sådan vader gennem noget, der minder om Sahara? Det er tungt, og det er freaking varmt. Du er blevet solskoldet, du er også dehydreret, du tørster, du er sulten. Men så ser du den her oase foran dig. Og det skulle gerne være Messy Mind Show. Oasen, hvor du kan komme over og få skygge, du kan få noget vand, du kan pille en kokosnød ned fra et palmetræ, få noget at spise. Og det er her ved oasen, du mødes med alle os andre, der også sidder og drikker af det samme vand, og spiser af den her kokosnød, så vi også får energi, og så kan vi sammen følges videre ud på den her ørkenvandring. Det er bare sjovere og nemmere, når vi er sammen. For det kan være frustrerende at være fortabt. Altså sådan, jeg kender det i hvert fald alt for godt, både i mit arbejdsliv, i mit familieliv, i mit kreative hoved, og hele den her, jeg vil kalde det kreative proces, som det er at skabe et liv, som vi elsker at vågne op til hver dag. Det er noget kreativt, for vi skal finde løsninger på ting, vi skal hoppe over de udfordringer, der opstår, og vi skal få ting til at gå op i en højere enhed. Det kan virkelig føles som at tage et par skridt i en retning, tvivle på sig selv, skifte retning, til sidst stå stille, fordi der er en eller anden lille stemme inde i hovedet, der visker, giv nu bare op. Men nogle gange så handler det ikke om at give op. Nogle gange så handler det også bare om at komme videre. Nogle ting skal vi lade ligge, for at vi kan komme videre. Jeg hørte faktisk det var en TikTok-video, og jeg kan ikke huske, hvem der sagde det. Jeg vil prøve at se, om jeg kan finde credits, men ellers så hvis du hører det igen, så ved at den er ikke fra mig. Men man skal se nogle ting og nogle relationer som sådan en rumfart, hvor du tager afsted i din raket, afsted fra Houston, eller hvor pokker man tager afsted i en rumraket,
Og når du når en vis flyvehøjde, så smider den de første motorer. Fordi de her motorer er en hindring i at kunne komme ud i rummet. Så den smider de her motorer, så raketten bliver lettere, og derved kan komme længere. Og sådan er der bare nogle ting i livet, lige så vel som nogle relationer. Det kan være, at du lige nu har en veninde, eller en kollega, eller en eller anden douchebag, der holder dig nede. Afmonter den person. Afmonter den ting, der holder dig nede. Så du i stedet for kan sige til værs. Men det kan føles som en endeløs cyklus af start og opgive, og uden at komme tættere på dine mål og ønsker at drømme for livet. Og tro mig, jeg er der selv samtidig. Jeg har lige været der, og jeg kommer der nok også igen. Selvfølgelig gør jeg det. Men det vigtigste, og det fortæller min kæreste og jeg os selv altid, og det fortalte vi også hinanden igennem hendes kræftforløb, det var, vi klarer den altid. Altså på en eller anden måde, så klarer man den fandme altid. Og det er altså bare lidt nemmere at stå i, når vi er sammen om det. Som podcaster og storyteller og menneske, så er jeg besat af at samle viden og synspunkter og oplevelser, der hjælper mig med at bevæge mig fremad. Altså brosten for brosten. Og de her idéer og læringer, som jeg har fået med fra den her podcast, har blandt andet også formet den her podcast. Og på den måde, så er hele den her podcast, og hvad jeg har opnået, et spejl af, hvad det er for en værdi, podcasten her giver. Altså fra day one, der ramte Messy Minds Show top 10 hitlisterne i iTunes. Den har ikke gjort det uge efter uge, men den gør det jævnligt. Jeg har arbejdet sammen med nogle af Danmarks største brands. Jeg har undervist i storytelling og podcasting for mere end 500 selvstændige og iværksættere og ledere og direktører. Og så har jeg afholdt podcastforløb på skoler, der har været med til at give eleverne gnisten tilbage i øjnene. Og der vil jeg bare sige, som en, der selv har haft en pænt nederen skolegang, så var det her som en månelanding for mig. At få lov til at træde ind i nogle klasser med skønne elever, der måske var lidt slukkede, men sætte dem i gang med et podcastforløb, hvor de skulle finde deres passion, lære at formidle det, lære at gøre det til et udtryk og til et produkt i en podcast, og se den gnist i deres øjne. Altså shit mand, det er for vildt. Anyways, jeg har haft tæt på 100 samtaler med mine store idoler her i Danmark. Jeg har været i LA. Jeg har sparket døre ind til muligheder, jeg ikke i min vildeste fantasi kunne forestille mig var muligt. Og intet af det her kunne lade sig gøre, uden alle de her konkrete råd og strategier og kilder af inspiration. Og spark i booty. Altså intet kunne lade sig gøre uden den her podcast. Derfor så føler jeg faktisk også, at det er min pligt at give det her videre til dig, så du kan opleve den fuldstændig samme succes. Det er måske så meget at sige, fordi vi fanden er succes, men fulfillment, som jeg synes, der mangler et ord for på dansk. Jeg tror, du ved, hvor jeg vil hen. Jeg havde faktisk en leder engang, der sagde, når du har en viden, så er du forpligtet til at bruge den. Og det er lidt sådan, jeg har det. Jeg er på min egen lille forsker, på mit eget lille forskningsprojekt i den her podcast, for at finde ud af, hvordan skaber vi et liv, som vi elsker at vågne op til hver dag. Og jeg synes, det er så fedt at kunne dele det med dig, og opleve, at du også skridt for skridt kommer tættere på lige netop det. Så lad det også være en reminder om, at når du er sulten, når du har en sult, når du har en længsel og et drive, så kan ting lade sig gøre, og du kan få ting til at ske. Og du er i stand til at sætte ild under dine drømme og flueben ved din bucket list. Og helt ærligt, hvorfor vente? Ærligt. Livet er nu, og det lærte jeg i hvert fald på den hårde måde i april måned. Livet er fucking nu. Når du tager Messy Minds Show i ørerne, så kommer du i det bedste selskab med kreative sjæle, kunstnere, forfattere, skuespillere, thought leaders, foredragsholdere, forskere, fotografer, iværksættere. Med andre ord, eksperter fra toppen af Danmark. Og du har mere til fælles med de her gæster, end du går og tror. For selvom du måske lige nu føler, at du er lysår væk fra et liv, som du knuselsker, så er gæsterne startet fra nøjagtigt det samme udgangspunkt som dig. Ingen af dem er født med en guldske i røven. Ingen af dem er født ind i et VIP-liv i Hollywood. De fleste, de er født i en toværelseslejlighed på Nørrebro eller et villakvarter i provinsen. De er startet fra 0. De har brolagt deres egen vej, sten for sten. De har fejlet, væltet, slået sig, rejst sig igen, sejret, gået forkert, vendt om,
startet forfra, grinet, grædt, fortrudt og grinet lidt mere. De har følt sig forkerte, alene, rodløse og forvirrede. Men de har også lært, at det de i virkeligheden er, det er eventyrlystne, eksperimenterende og kreative, og de har en fandens vedholdenhed, som vi andre kan lære noget af, og skal lære noget af. Og nu kommer den hårde sandhed, om vi ved det eller ej. Det her, det er ikke en hobby. Det her, det er ikke et job. Det her, det er en uundgåelig livsstil, som du bliver nødt til at omfavne for at leve dit bedste liv. Det er en sult, og det er en længsel, og det er nok mest af alt en drivkraft, eller en naturkraft faktisk. En tsunami, som selv ikke de tungeste sandsække eller højeste læhegn kan holde tilbage. Men for at du kan skabe et liv, som du elsker at vågne op til hver dag, så skal der særlige tanker, vaner og tydelige værdier til. Og dem finder du lige her i samtalen med andre mennesker. Lige her i Messy Mind Show. Det her, det er manualen til et liv, du elsker at vågne op til hver dag. Og hvem ved, det kan være, at der venter en sætning lige rundt om hjørnet, som kan ændre alting for dig. Jeg håber i hvert fald, at du har lyst til at blive hængende og finde ud af det. Og hvis du er kommet så langt her i episoden, så vil den nyhed, jeg annoncer lige om et øjeblik, med stor sandsynlighed være lige noget for dig. For det skal ikke være nogen hemmelighed, at den her podcast, den koster mig kassen at lave. Ikke fordi, at jeg har ansat folk til det, fordi pointen er, jeg gør det helt selv. Jeg står for alt selv. Jeg rækker ud til gæster. Jeg laver storyboards. Jeg skriver manuskripter. Jeg indspiller. Jeg bruger penge på transport. Jeg kommer hjem. Jeg klipper. Jeg redigerer. Jeg laver indhold til sociale medier. Jeg skriver e-mails. Jeg laver alt det her markedsføring, der skal til for at få podcasten så langt ud som muligt. Jeg står for alt selv. Og jeg har vilde drømme for den her podcast, for at den kan komme endnu længere ud til endnu flere, men også for selvfølgelig vigtigst af alt, for at du kan få så meget med dig som overhovedet muligt, så du kan leve det liv, som du elsker at vågne op til hver dag. Og hvordan gør jeg så det? Det gør jeg blandt andet ved, det er i hvert fald min drøm og mit håb, at kunne få lov til at udgive 2 episoder om ugen. Men det kan jeg ikke uden at få en mere med på holdet, der kan hjælpe mig med at klippe klistre og gøre, hvad der nu engang skal til, for at drive en podcast endnu længere ud i verden. Og derudover, så går jeg også med store planer om at lave en masse eksklusivt indhold til dig, der vælger at støtte den her podcast med et beløb, som du fuldstændig selv bestemmer. Inde på tier.com/MessyMindShow, der har du mulighed for at støtte den her podcast med et beløb, som du bestemmer. Du støtter kun per episode, så det er ikke noget månedsabonnement, og hvor du binder dig til et år i fitness, som du aldrig får brugt. Og pengene kommer udelukkende til at gå til at drive den her podcast og give endnu mere værdi til dig. Som tak for din støtte, så får du også en masse ekstra materiale, der hører til hver episode. Jeg kommer til at tage dig med behind the scenes for hver episode. Jeg udvider podcast-episoden med mine tanker, mine refleksioner, med takeaways fra dagens episode. Jeg highlighter vigtige pointer og sætter dem i relation til andre podcast-episoder, så du får sådan et 360-graders billede af den her episode, og hvordan den kan arbejde for dig, og alle de mål og drømme, du går og har for dit liv. Hvis du føler, at det er for skørt at støtte med et beløb, vil du så ikke nok være sød at tage din telefon op af lommen, gå ind og følge eller abonnere på den her podcast. Del den med dine venner. Tag et screenshot af den her episode og del i din story på Instagram eller Facebook eller på LinkedIn i et opslag, og fortæl mig, hvad du får ud af at lytte med, så andre også kan få glæde af at lytte med. Andre, der måske ikke kender den her podcast. Vil du ikke nok hjælpe mig med at få den her podcast så langt ud som muligt, så vi kan gøre det her større og vildere sammen? Det betyder mere, end du aner. Du finder linket, hvor du kan støtte podcasten inde i beskrivelsen til den her episode, inde i show notes. Du kan også finde det på min hjemmeside, eller hvis du går ind og følger mig inde på Instagram, messyminds.dk. Jeg skal nok sørge for, at det bliver synligt for dig, hvor du kan støtte og selvfølgelig også følge den her podcast. For når alt kommer til alt, så er Messy Mind Show dit show. Og jeg er oprigtig glad for, at du er her. Okay, en hurtig ting, før du smutter. Hvis du kunne lide det her, hvis du føler, at du får noget ud af det, eller hvis det egentlig bare føles godt i kroppen, hvis du tænker, yeah baby, så fortæl dine venner om det her, så I kan være sammen om at føle det. Og hvis du kunne lide det, så gå ind på iTunes og abonner på podcasten her, giv den stjerner,
og gerne 5, hvis du synes. Og så giv mig gerne en anmeldelse med på vejen. Du kan finde alt om mig inde på min hjemmeside messyminds.dk, og du kan følge mig inde på Instagram. Det hedder messyminds.dk, bare ude i en køre. Og der bliver du en del af et fællesskab, hvor vi tager tale om vores vildeste drømme, skøreste idéer, dybeste tanker, og vi giver hinanden virtuelle high fives og en masse kram. Smid gerne en kommentar eller 2, jeg vil helt vildt gerne høre fra dig. Og hvis du gerne vil have dine spørgsmål med her i podcasten, så smid mig en mail på nina@messyminds.dk. Tusind tak til dig, det har været skide sjovt at hænge ud med dig, og vi høres ved.